Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lege gemmeleg. Hvorfor siger du det på samme tid? Og vi optager begge to videoer. Boom! Get. Okay. Get that. Okay. Fint. Okay. Lad os komme i gang. Du starter med at gemme dig. Okay. Skal jeg? Eller nej. Skal jeg starte? Du gemmer dig først. Jeg tæller. Er du udenfor eller indenfor? Hvad? Vi skal først have taget reglerne. Er du udenfor eller indenfor? Ude. Udenfor. Kun udenfor. Ja. Kun ude. På gaden. Ja. Men ikke langt væk fra gaden. Jeg tæller til 30. 30. Godt. Okay? Ja. Og jeg gemmer mig. Jeg har et flue. Jeg gemmer mig på gaden. Ja, vi ses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Nu kommer jeg. Fundet. Hvorfor gjorde du det til mig? Jeg fandt ham. Nu leger vi den leg. Hvad skal vi lege? Det ved jeg ikke engang. Hvad skal vi? Hvad har vi det? Hvad er det? Det her. Hvad er det? Du optager stadig? Ja, jeg optager stadig. Og hvad så? Jamen, du var ved at putte den ned i lommen. Ja, jeg har glemt at intro jer. Jeg har glemt at give jer en intro. Den højeste, jeg har lavet, det er 20 minutter og 5 sekunder. Jamen, vi slutter den på 9 minutter og 59 sekunder. Okay. Jeg har glemt at lave en intro. Hej, velkommen tilbage til Gemmeleg. Hvad fanden er det der? Men jeg har ikke startet videoen, mand. Kom. Du. Prøv at se der. Der er en hemmelig dør. Skal vi prøve at gå derhen? Og han optager også, så... Skal vi prøve at gå derhen? Det kommer i næste video. Vi laver en hurtig 50 1 minuts video, hvor vi siger hinandens kanaler. Men hvis I er søde, så liker I. Hvis I ikke er så søde, så Nej, det er ikke sådan, man siger det, Simon. Sådan siger jeg det sgu. Okay. Jeg siger, okay. Husk, hvis I kan lide den, så like. Hvis I ikke kan lide den, så dislike. Det er fint. Den er? Er det en telefon, du også optager? Optager vi på samme tid, eller hvad? Hallo, det er store talt, ikke? Der står jeg og filmer til siden. Så alle kan bare se, hvor jeg løber hen. Ja. Stort set. Okay. Det er vores gade. Det er her, hvor vi bor. Der bor de. Der bor vi. Det dejlige orange fuglehus. Hey, jeg har en idé. Vi begynder at vise fuglen. Ja, men der skulle Altså, da i ikke sidste af mine videoer, der vidste jeg, at den kunne ud af vinduet. Nej. Jo. Nej. Det vidste den jo. Ja, men på min video, der viste vi den også.
Kan du ikke huske det? Nå jo, men... Prøv at se, vi har spraymalet vores løbehjul. Ja, det er ikke mit. Det skal vildt mit. Og så prøv at se hans. Det er sådan... Det der, det var mit. Det er lækre. Det er lækre. Og mit, det er punk. Det er rockeren. Det er... Prøv at se, vi skal lige åbne den her, ikke? Det er flotte. Mit, det er det seje. Jamen så. Sig ikke, du filmede min numse. Nej. Dun, dun. Prøv at se der. Det er poolen. Der er lige præsending over. For her. Filme. Jeg kommer til at trykke på at vise ansigten. Det er os. Vi er gode venner. Ja, vi er. Du kan også... jeg kan trykke på sådan en knap. Prøv at se, hvad han har fået. Han har fået en båd. Han har fået en gummibåd, og så har han bold. I må ikke reklamere for Star Wars. Væk med den. Ja, godt. Så har han også fået sådan en seng i vandet. Men så kan han også ligge... ligge... Det er ikke en seng på båd. Det er sgu da en seng. Nej, det er en flydende seng. Ja. Er det ikke også en seng? Se, han har også en Star Wars bold. Nej, du må ikke reklamere. Nå! Hey. Hey. Hvordan? Ja, okay. Skal du køre nu? Ja, nu skal jeg. Jeg ved ikke, hvor... Hold lige mit kamera, Simon. No, oh no. Jeg kan ikke passe den. Jeg kan passe den, yay. Okay, du skal lige holde mit. Hold lige mit. Okay. Og film mig. Undskyld. Husk at se begge vores videoer, fordi mine har andre farver end Simon. Virkelig. Se min video. Okay, jeg tror, du har kørt nok. Okay, jeg tager kamera igen. Jo! Som du kan se, han er yngre end mig.